We're fine, McCree. Fight. Mr. Hooper, ew. I'm being attacked. I'm ugly old. I'm completely hooded. You're a good old. Nice. Oh, yeah, can you? Up. Fed. Det gik jo fint. Vi gik navn i dag, som vi havde dengang der, hvor vi spillede med 1000 fod. Hvad var det? Det var jeg kaldte det bare December Madness, jeg ved ikke hvorfor, det var bare for sjovt, men ja. Det er så ved med det. Ej! Ej! Jeg troede, jeg havde lige en stream på dig. Tak for det, Kasper. Ja, ja. Er der healer, det? Nej, de har ikke nogen healer, så Farrah, hun er næsten død. Ja, det er... Ja, ja, ja. Godt spillet, hun. Jeg har det. Jeg flyver bare. Kasper, jeg er så tæt på det. Du kan skifte våben, Kasper, så bare flyk. Ej, det er skidt. Hvor er du rundt? Mere bag ved os, mere bag ved os. Ja. Crazy. Hop. En bag ved os. En bag ved os. Nice. Godt spillet. Jimmy? Ja. Jeg sidder lige og chatter med mit nye Tinder match. Nå, okay. I'm nice. Man. Ja, ja. Som Rune sagde. Au, for helvede. Hjælp, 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 hjælp. Nice.